Og det er klart, altså mig selv mere råd med tro, hvad ligger der egentlig i de ord? Det er jo, at på en eller anden måde, du kommer tættere på din egen essens, din egen kerne. Ja. Og selvfølgelig handler du ud fra den. Men som jeg siger, hvis det bliver handlet igennem følelsesmæssig modstand eller mistillid, så er den allerede blevet formet. Så er der en eller anden vurdering bagved. Ja. Og det er det, der er paradoksalt. Altså igen, altså det er jo, nogle gange så er det lidt sjovt, hvis man aldrig har haft mulighed for at sige fra, eller altså man kan sige, stå ved sig selv. Så når man begynder at lege med den energi, så bliver den mange gange første omgang enormt voldsom og enormt kraftfuld, fordi nu skal den dele med bruges, ikke? Og så bliver det enormt kraftige skub, og jeg ved ikke hvad. Det er bare, hvad det er. Men noget af det system søger selvfølgelig også balancen i det, ikke? Men altså det der, at der er måske overskud energi, hold jer væk, gå væk! Ikke? Altså, det har du været i, hvor du helt har været lukket inde og sådan noget, for at finde dig selv, ikke? For det var svært at finde dig selv. Ikke? Men det er klart igen, at når du har været viklet ind i alt det her, der virkelig har været styret af, verden er styret af djævle. Altså det kan vi jo godt sætte for os, ikke? Det er ikke meget misfortolket. Ikke? Så kan du godt se, hvad det må gøre ved dit indre system. Ikke? Og hvor svært det er at få lyset og kærligheden og tilliden og troen på forvandling og troen på det gode og det skønne og det rare forrest og frem. Jeg ved godt, du har det, men kan du følge, når det er sløret af det her yderste her, så bliver det jo lige pludselig et valg. Og det vil jo sige, at det bliver et fravalg. Ikke? Og det er jo så, at hvis du fravælger, så er det jo kun, hvis du tror og har tillid, accept og så videre og så videre. Ikke? Og på den måde bliver fri i din egen energi også. Ja?